og vil fortælle lidt om den alvorlige situation, vi stadig befinder os i nu i samfundet, og omstændighederne for, hvorfor det er helt afgørende, at du ikke kan give slip på tøjlerne og må fortsætte med restriktionerne lidt endnu. Bagefter vil jeg gennemgå lidt om ressourcerne i sundhedsvæsenet og fortælle om hjælpepakkerne, der er på trapperne, inden vi tager spørgsmål fra journalisterne. Med denne indledning siger jeg værsgo til landslægen. Tak for det. Ja, jeg vil give en kort opdatering på situationen her i Grønland. Hvis vi skal se det i en større sammenhæng, ja, så er vi egentlig der, hvor vi gerne vil være lige nu. Der er rigtig meget gang i smittespredningen, men sundhedsvæsenet kan lige akkurat holde tingene kørende, så beredskabet er sikret, og væsentlige samfundsfunktioner opretholdes. Og det var egentlig der, vi gerne ville være, fordi vi jo ikke kommer udenom, at smittespredningen, den vil nå os alle sammen. Lige nu er der smittespredning i det meste af landet. Fra Qaanaaq til Nanortalik. Kun Tasiilaq-området har fortsat ikke smittespredning. Men vi må også forvente, at det kommer dertil. Men for at kunne understøtte Østgrønland, når sundhedsvæsenet skal understøtte Østgrønland, så gør det bestemt ikke noget, at det ikke lige bliver de nærmeste dage, der kommer omfattende smittespredning derovre. Kort sagt, vi vil fortsat gerne sikre, at den uundgåelige smittespredning, den sker over en vis periode. Hvilken indvirkning har smittespredningen på samfundet i øjeblikket? Ja, vi har faktisk haft et nogenlunde stabilt antal indlæggelser på 12, 14, 15 patienter i døgnet. Det kan systemet godt håndtere. Selvom det relativt set, for eksempel i forhold til Danmark, faktisk er et højt indlæggelsestal. Men på grund af, at der samtidig med, at der er disse patienter, også er rigtig meget smitte blandt personalet, er ressourcerne begrænsede. Omkring 100 personaler i sundhedsvæsenet er i øjeblikket sygemeldte. Der er lige nu kun personale til at drive 2 operationsstuer på Sana i Nuuk. Og det betyder også, at der kun er plads til de operationer, som ikke kan udsættes.
Men det er fagligt set også en acceptabel situation. Når vi ved, at det i løbet af kortere tid vil blive væsentligt bedre. Fordi allerede nu kan vi jo se de første tegn på, at tingene nogle steder har toppet. Det gælder helt klart i Ilulissat nu, hvor aktiviteterne er på vej mod noget mere normalt. Men vi kan for eksempel se på sygemeldingerne i skolerne, at her i Nuuk, der har vi nu de første tal, der klart viser, at der er nogle steder, at smitten har toppet. Vi har ikke lige så klare tal fra Sydgrønland. Hvor der er betydelig smitte lige nu, men som formentlig også vil toppe lige nu. Vi har også indhentet oplysninger om sygemeldinger i de selvstyrede virksomheder. Der er en vekslende, men samlet set betydelig sygelighed. Men vi er stadigvæk der, hvor de centrale samfundsforhold stadigvæk fungerer. Og i virkeligheden der, hvor vi gerne vil være i den her uundgåelige proces. Så samlet set, selvom der er meget smitte, og der er mere på vej, så er situationen rimelig stabil. Det er ikke alting, der er lige meget gang i samfundet. Det er ikke lige tiden til de store konferencer og mange andre aktiviteter. Men det går den rigtige vej. Og nu taler vi ikke om måneder. Efter min vurdering taler vi om uger, før vi vil kunne opnå en betydelig normalisering i samfundet. Tak. Ja, mange tak til landslægen. Som vi kan høre, så er der fortsat stor og udbredt smittespredning i det meste af Grønland. Så stor smittespredning, at det ikke alene fastholder, men faktisk øger det pres, der har været på vores i forvejen hårdt arbejdende sundhedsvæsen. Men selvfølgelig, når erhvervsdrivende bliver ramt, så vil vores hjælpepakker blive øget. I dag har vi kendskab til, at det coronaramte, der bruges der en del ressourcer til at behandle dem. Og det vi også skal huske, det er,
de medarbejdere på sundhedsvæsenet og deres vilkår. Det tal, jeg fik her til morgen fra sundhedsvæsenet, der var der 100, der var sygemeldte, og derfor har vi bedt om at være behjælpelige, alle partiformanden, at vi skal forlænge hjælpepakkernes øvelsen lidt længere. Og derfor, når vi ser på det i dagens situation, og selvom der er mange smittede, så er sundhedsvæsenet være i stand til at kunne øge deres service, selvom det er ekstra travlt. Og det vi skal huske, det er også skolerne, børnehavene og de serviceøvelser, der er i samfundet. Det kører stadigvæk i dag. Vi har ikke lukket ned på nogen af dem, ret mange. Ud fra det landslægeembedet har kommet med indstillinger, kører vi stadigvæk, så giver vi mulighed for, at sundhedsvæsenet kan fortsat følge med. Og derfor, selvom det kan følge med i sundhedsvæsenet, og er det en situation, hvor det har sygemeldinger blandt personalen, det kan vi ikke være overhøre. Og fik en henvendelse af dem i går, og det er så nødvendigt at lave nogle prioriteringer inden for sundhedsvæsenet. Og man kan ikke komme uden om, at prioriteten det skal være dem, der er mest trængende, men dem, der kan vente det til i morgen, kan udsættes. Der skal folk, der skal opereres med kræft og livstruende sygdomme, det skal selvfølgelig behandles. Og derfor, naalakkersuisut for sundhedsvæsenets henvendelser kan ikke blive overhørt, fordi har konkrete fakta, som vi i samfundet skal være behjælpelige til at komme over den situation, vi er i for tiden, så vi kan blive i stand til at komme over situationen. Vi er vist alle trætte af corona for tiden, men det er faktisk et forhold med tal og det faglige indstillinger, det kan vi ikke være overhøre. Så på nuværende vil jeg gerne sige tak til samfundet, at det har taget godt imod og være hjælpelige med at være ansvarlige for, at det hele det skal køre i samfundet. Det vil jeg gerne sige tak til dem for. Og status her i dag er, at det er nødvendigt at komme med en politisk og der bliver sagt, at restriktionerne kører i de uendelige. Det bliver der sagt i samfundet. Det sidste, vi meldte ud med sidst, virksomhederne, de fleste af dem, det er åbne. Vi har ikke lavet nogen restriktioner for dem. I dagens Grønland, vores levevilkår, som har nogle problemstillinger med vedrørende coronapas. Og det ledes, at der stadigvæk er indrejse til landet her udefra, og testen er der stadigvæk en mulighed for. Vi har ikke lavet nogle ændringer, men lavet nogle lettelser med, at testkravet er blevet strøget. Ja, sidst diskuterer vi om, at hvis man har ikke fået en vaccination, den tidligere mulighed med, at man kan undersøges, så man kan blande sig i samfundet, det er desværre ikke tilfældet i dag.
sundhedsvæsenets ressourcer bliver brugt til prioriteringerne. Det er vi nødt til. Men alligevel også det, der har ikke fået vaccination, det skal vi heller ikke blande os i deres frihed. To spørgsmål til det vedrørende. Som det første kan jeg sige, at det, der er blevet lidt nævnt, det er servicehusene. Hvis du er i en bygd, kan du så bruge sådan en servicehus? Ja, selvfølgelig kan du det. Fra departementet, der er blevet bekendtgørelsen, der har vi aldrig været ude for, at det skal at det ikke længere skal have mulighed for at kunne benytte sig af servicehusene. Jeg var på besøg i nærheden af Uummannaq Isatut, hvor servicehusene, det er deres daglige hverdag, altså borgerne i bygden, de kan ikke undvære sådan en servicehus. Og hvis du er blevet vaccineret eller ikke vaccineret, så kan du ikke komme udenom og have behov for servicehusene. Så derfor, at der ikke skal være nogen misforståelser herfra, vil jeg gerne sige, at servicehusene er åbent for samtlige borgere, uanset. Og det vi skal huske på, selvom de måske kan afhænge af, hvor stor smitten er fra sted til sted, og er ikke så stor i andre steder, så er der nogle borgere iblandt os, der har mistet noget vedrørende denne sygdom, og som er ængstelige for denne sygdom, at de pårørende, der er ængstelige for at smitte deres pårørende. Vi har ikke fået sluppet denne smittespredning endnu, men ligesom landslægen sagde, han forventer, at det er kun nogle uger, og vi har tilbage til, at det hele bliver mere normalt. Ikke nogle måneder eller år, men nogle uger. Og derfor, i dag, så kan vi opfordre til, at vi i fællesskab det næstkommende til skal komme over det sundhedsvæsenet, forskningsmæssige indstillinger, det skal vi agte og følge, således at vi kan komme på den bedst mulige vilkår igen i samfundet og mere åben. Det kan blive nødvendigt, at vi alle sammen er blevet vaccineret, for corona vil aldrig komme væk globalt, så derfor er det vigtigt at sige ja tak til, at hvis man får en tilbud om vaccination, det vil jeg personligt også gerne opfordre til, men vi har en frihed til at kunne vælge selv, og den skal vi også respektere. Så derfor til det næste, jeg kommer til på nuværende, det er noget, vi kom lidt ind på sidst. Det er så, vi er flere, der er blevet smittet med corona. Og den nuværende bekæmpelse af corona er blevet, at det er 3.000 personer, der afventer og har søgt om immunitetsattest. Derfor vil jeg gerne påpege, at immunitetsattesten kun er nødvendig for uvaccinerede personer og personer, som skal ud og rejse
og retur inden for 3 måneder. Immunitetsattesten er ikke nødvendig for personer, der er dobbelt vaccineret. Og det kun er dem, der har ikke fået vaccination, der først skal ansøge om at få en attest. Men det er ikke nødvendigt at få sådan en attest, hvis man skal rejse internt i landet. Immunitetsattesten kan man også se inde i corona-appen, selvom det plejer at stå, at den ikke er længere gældende. Det er ikke nødvendigt at lave en scanning her i dag. Man kan hente den, hvis du trykker på og oppe i højre hjørne, der kan man vælge EU, så udlandsrejse, så kan man få sådan en immunitetsattest frem. Og det jeg gerne vil komme ind på det næste, det vil jeg komme meget kort. Jeg har ellers lavet en længere tale, men det vedrører Naalakkersuisut har givet deres godkendelse vedrørende erhvervshjælpepakker, og så er den blevet sendt til Inatsisartuts udvalget, og når det har fået et svar fra dem, så vil vi komme med det offentlige. Og grundlæggende er det, som landslægen også har nævnt, selve registrationerne har med er ikke grundlaget for at tabe af fortjeneste, men covid-19 sådan i verden er grunden til, at der ikke er så mange, der er rejsende, og derfor når Naalakkersuisut kommer med restriktionerne, så skal vi også søge, hvad de kan have af konsekvenser for virksomhederne, således at ikke medarbejderne ikke mister fortjeneste. Og vi kan ikke sikre det helt til samtlige medarbejdere, men hvis vi samarbejder som en ren befolkning, så er vi være med til at ansvarlige for at kunne løfte problemstillingen. Naalakkersuisuts hjælpepakkeordningen, den der er ved at udfærdige, og når den er blevet godkendt af Inatsisartut, så vil den også blive fremlagt her i pressen. Det forventer jeg i hvert fald. Med dette udtalelse, så giver jeg muligheden for, at journalisterne kan komme med stille spørgsmål vedrørende til deres borgere. Så vil jeg gerne anmode journalisterne om at nævne deres navn og hvor de kommer fra. Værsgo. Ja, jeg hedder Merete Lindstrøm. Jeg er fra Cementiak AG. Jeg kunne godt tænke mig at få uddybet lidt mere om det her normalisering. Henrik, så vidt jeg lige hørte på dig, så taler vi ikke om måneder, vi taler mere om nogle uger. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvad det er, der skal til, og hvornår du regner med, at der kan komme nye udmeldinger? Og jeg ved godt, du ikke kan spå om fremtiden, men som det ser ud nu. Situationen er den, at udviklingen i Grønland er meget forskellig fra by til by. Og som nævnt, så ser det ud til, at for eksempel Ilulissat, de er på den anden side. Og at den by vil så have immunitet. Befolkningen vil have immunitet enten ved vaccination, eller ved de er blevet smittet. Og ja, som jeg også nævnte, så ser vi nu også nogle data, som tyder på fra skolerne, som tyder på,
at her i Nuuk er vi også ved at toppe, og måske så småt på vej nedad. Men så vil der jo være de områder, hvor der slet ikke har været smitte endnu. Og den erfaring, vi har indtil nu, det er, at når der kommer smitte i en by, som for eksempel Ilulissat, så går der en 3-4 uger. Og så vil man, uanset hvad man gør, så vil smitten gå igennem, og så er man på den anden side. Så til forskel fra i mange andre lande med meget kommunikation, så ser jeg en udvikling, hvor den ene by efter den anden vil få smitten, og kommer ud af den på den anden side efter måske 4 uger. Og det er faktisk en meget gunstig situation, fordi netop er jo vores mål at undgå, at der er alt for mange smittede på én gang, som fordi for mange smittede på én gang simpelthen jo vil forhindre, at samfundet fungerer normalt, og det er det, som jo er det helt til grundlæggende mål. Tak. Tilføje noget til spørgsmålet. Det er også naalakkersuisut og partiformændene, sundhedsudvalget, borgmesterne, som vi har kommet med budskab om. Det er netop det. Det er indstillinger, som Henrik han nævnte, det er grundlaget for, at vi foreløbig har kommet indstilling om til den 14. februar i Danmark. I næste uge vil man åbne hele. Vi befinder os ikke i Danmark. I Færøerne har det forventet at åbne igen den 28. februar. Det er, som jeg sagde tidligere, i den fase, hvor vi er genoppe igen, så har vi stadigvæk nogen iblandt os, som er bekymrede. Dem skal vi også huske og agte, respektere som samfund. At vi i samfundet vi skal tænke på samtlige borgere, således vi i fællesskab kan komme nærmere ind på en åbning. Tak. Så lige uddybende, Henrik. Når der er så stor forskel på, hvornår de forskellige områder i landet har været igennem denne her smitte, hvordan har det så indvirkning på, at man nedskalerer i de her restriktioner og åbner mere op og kommer mere tilbage til en normal hverdag? Skal det gøres i trin i forskellige områder af landet, eller hvad er din sundhedsfaglige vurdering? Når vi fra Ilandslembedet er kommet med rådgivning til det politiske system om forskellige tiltag, så er det jo altid ud fra en tanke om, at de skal have mindst mulig indvirkning på det normale liv. Fordi det er det, der er hele målet med håndteringen af pandemien i landet. Og derfor giver det selvfølgelig også mening, at de anbefalinger, der kommer, vil blive tilpasset den udvikling, som vil komme. Det er før sket, at vi er blevet overrasket, så derfor er det svært at sige, hvordan situationen ser ud om 2 uger. Men det kan meget vel gå i retning af nogle anbefalinger, som vil afhænge af situationen i de enkelte områder.
Det er måske også vigtigt at holde sig klart, at det mest afgørende for, hvor meget aktivitet der er i samfundet, er lige nu, hvor mange der er syge. Så på den måde kan man godt nogle gange overveje, hvad nogle af anbefalingerne egentlig har praktiske konsekvenser, når der i forvejen er en stor sygelighed i familierne, og man af den grund for eksempel ikke har så mange udadvendte aktiviteter som normalt. Så er det måske i virkeligheden ikke restriktionerne, der begrænser, men i virkeligheden det, at vi faktisk står midt i en pandemi med rigtig mange syge. Og som nævnt, er det jo hovedparten af befolkningen, vi må forvente, som skal igennem den her sygdom. Tak. Helt kort. Hvordan er situationen med de 2 indlagte børn på Sana? Og nu går vi ikke ind i detaljer omkring personlige oplysninger, men der er ikke nogen væsentlig ændring i forholdene, og det er helt overordnet set, kan man sige, at disse komplikationer, som kan opstå efterfølgende efter overstået covid-sygdom hos børn, kan være ret behandlingskrævende i en længere periode, men har samlet set gode udsigter. Tak. Mads Malik, KNR. Det er et spørgsmål til dig, Henrik. Når der er så stort et mørketal i forhold til smittede, som man forventer er lige nu, hvordan kan I så være så sikre på, at I har styr på, hvordan smitten egentlig udvikler sig rundt omkring i landet? Tak. Noget af det, vi kigger på, det er nogle af de forhold, jeg nævnte, nemlig hvor mange er sygemeldte i skolerne, både elever, lærere. Vi har også data på daginstitutioner. Som nævnt har vi data på fra de selvstyreejede virksomheder omkring sygelighed. Samtidig har vi selvfølgelig som en meget væsentlig mål antallet af indlæggelser. Men det er jo også sådan så, at man tester langt de fleste, der har kontakt til sundhedsvæsenet. På den måde får man også et billede af, hvor mange der er smittede. Endelig er der jo det forhold, at vi får nogle resultater af antigentest taget rundt omkring. Nogle steder er det en væsentlig information, for eksempel op fra Qaanaaq, hvor det tager meget lang tid at få lavet PCR-test. Og endelig bliver der jo altså stadigvæk lavet et betydeligt antal halsbrydninger og PCR-test, som giver os nogle meget væsentlige oplysninger om smittetrykket. For eksempel fik vi jo for nylig nogle data fra Uummannaq, hvor det var over 80% af de testede, der var positive. Når så højt et antal af dem, der er testet, er positive, så ved man, at den epidemi er voldsom på vej opad. Dermed har vi for eksempel nu et helt klart billede af, at de næste 2-3 uger, der vil der være rigtig meget smitte og sygdom i Uummannaq. Tak.
i det sutti saqalaqpunga forhold til det. Det er jo sådan, vi har nævnt det flere gange, hvor vigtigt det er, og hvorfor der skal forskel behandles vedrørende de vaccinerer og ikke vaccinerer. Da vi meldte ud sidst, sagde vi, at sundhedsvæsenet det skal være mere fleksibel brug af ressourcerne af personalet, og det tal, vi har her i landet i sammenlignet i andre lande, at det er gerne de uvaccinerede, der bliver hårdest ramt, når det bliver smittet, og vi fortsætter også vedblivende at komme i det tilbud om at blive vaccineret, og det kan vi så se ud fra det tal, der bliver kommer ind til landslægeembedet, og de indstillinger, det kommer med, altså at vi stadigvæk ikke kan slippe restriktionerne, og derfor det uvaccinerede skal vi også tænke på, og det tiltag, der stadigvæk er gældende her i dag, har vi så forlænget. Det kan være vanskeligt at forstå, når man ser på samfundet, at det smittede, og dem, der er blevet vaccineret og ikke vaccineret, og det er nogen, der slipper meget lidt hen over deres sygdom. Det er godt for dem, men vi har også stadigvæk nogen, der er indlagt på vores sygehuse med covid-19, så derfor vi kan ikke bare slippe det hele. Og de indstillinger, vi har fået, det fortsætter vi med at høre. Og hvis man ikke har taget imod tilbuddet mod vaccinationen, så kan man også se på registrationerne overhøre. Så derfor smittespredningen skal ses i sin helhed her i Grønland. Det ligger ikke kun i den enkelte person, det ligger i samfundet. Vi skal leve sammen med dem i dag. Ja, det er det, vi har kommet ind på. Vi tænker på få uger og ikke måneder. Vi er trætte af det hele alle sammen, men det er stadigvæk en stor smittespredning. Der er nogle byer, der er kommet over det, men nogle er først ved at starte, så derfor skal vi koordinere det hele, således at vi i samlet flok skal gøre, hvad vi kan for at komme over det helskindet, og det opfordrer vi så til. Yes, vi snakkede om børnene for ikke så lang tid siden, og hvis man kigger på, hvor mange af dem, der bliver vaccineret, kan man jo se, at tallene stadigvæk er ret små, og mange af dem har også allerede været syge med corona. Henrik, kunne du ikke sætte nogle ord på, hvordan det går med hele strategien med at få vaccineret børnene, og om den her lave tilslutning har betydning for jeres planer i forhold til vaccinationsprogrammet af børn? Landslægen. Tak. Det er stadigvæk målet at fortsætte vaccinationsprogrammet som hidtil. Det er klart, at der har været udfordringer, da man ikke kan vaccinere børn, der er smittede. Det vil sige, at vi lige nu selvfølgelig har nogle begrænsninger i, hvor mange der bliver smittet, og nogle begrænsninger i, hvor mange der bliver vaccineret. Det er uundgåeligt. Samtidig har vi også en udfordring i, at tilbudene om vaccination af børn, og til dels også boostervaccination, nogle steder har været ret begrænset, og nogle steder endnu ikke har fundet sted. Og det bunder jo blandt andet i,
at sundhedsvæsenet ikke har personale, fordi de er sygemeldte, men også på grund af, at der er betydelige udfordringer med, at mange af de vikarer, som skal normalt komme hertil, at de når at blive smittet, før de skal rejse, og ikke rejser. Det er en anden central udfordring. Men når man snakker vaccinationsprogrammet, så skal vi også allerede nu tænke længere. Vi er sikre på, at det nuværende udbrud, ja, det vil som nævnt blive meget lille i løbet af kortere tid. Men internationalt er der jo også enighed om, at det betyder ikke, at vi på godt og ondt kommer til at tale om corona, også næste år. Og derfor er det helt afgørende, og det er derfor, vi anbefaler, at vaccinationsprogrammerne kører videre uændret indtil videre. Tak. Yes, man ser jo også, at restriktionerne her i Grønland er anderledes end de andre steder. Det er klart, at situationerne er forskellige fra land til land. Men vi ser også, at der er nogle restriktioner her i landet, som er man meget sjældent ser andre lande. For eksempel stoppen af salget for alkohol. Er der nogle særlige sundhedsvilkår i Grønland, som gør, at vi skal være ekstra påpasselige med at slække på restriktionerne i forhold til andre lande? qoyana apeqqumut uassiullertanna paasissat uannut apuussorneqartut utserisuutaqqinaarluit toqatequa Ja. For at kunne følge med, vi klemmer tolkene indimellem vedrørende restriktionerne med hensyn til alkohol, når det bliver nævnt. Så har jeg desværre nogle berettigelser, der blev nævnt, at der ikke er restriktioner vedrørende alkohol i andre lande. Vi så, at Danmark først skal genåbne på mandag. De har haft restriktioner vedrørende nattelivet. Smittespredningen er blevet debatteret rent politisk, og jeg håber, at debatten i samfundet skal være det samme her i Grønland. Så håber jeg, at det vil have nogle faktiske forhold som Grønland, og derfor har vi ønsket at få nogle oplysninger og data vedrørende, hvad de har af holdninger. I har nok set alle sammen, hvilken indstilling politiet har kommet med. Så det vil sige, når det drejer sig om alkohol, så er der flere, der kommer på sygehuset, knivstik, selvmordsforsøg og mange andre ting. Og hvad det har af konsekvenser, det bliver jo meldt til politiet. Og det, der er kommet af henvendelse fra sundhedsvæsenet, det er også det, at uanset om der er corona eller ej, så vil flere af dine service, man skal øge meget mere, når der er alkohol indblandet. Og det der vedrører, vil jeg så give videre til landslægen. Værsgo. Ja, tak. Jeg vil godt lige supplere, fordi det jeg gerne vil sige, det er, at det er helt centralt for mig, at
Grønland er et andet sted i pandemien end langt de fleste andre lande. Og det ligger jo simpelthen i den strategi, der har været her, som i næsten 2 år, eller i de første 2 år, var at holde smitten helt ude. Det betød selvfølgelig også, at der ikke kom immunitet i den periode. Men samfundet fungerede i de 2 år. Da omikron så kom den med cirka en måneds forsinkelse til Grønland. Og til forskel fra alle de omkringliggende lande, ja, så har vi jo som nævnt stadigvæk områder, hvor omikron slet ikke er nået til endnu. Og derfor er det ret centralt, at selvom tingene går stærkt lige nu, ja, så er vi her i landet, altså måske en 3-4 uger bagud i forhold til den udvikling, der har været i andre lande. Og derfor kan man heller ikke umiddelbart sammenligne den rådgivning, der bliver givet i et land, med den rådgivning, der bliver givet i et andet land, hvis man befinder sig forskellige steder i den udvikling, som sådan en pandemi nogle gange har. Og det er det, der er tilfældet i Grønland lige nu. Tak. Så kommer der et spørgsmål om sundhedsvæsenet, som I jo både har anerkendt, gør et stort arbejde, og som I også fortæller om, er ret presset. Man har indtil videre lavet nogle tiltag, som går meget ud på at beskytte sundhedsvæsenet, for ikke at blive overrendt. Er der, og det er nok mest spørgsmål til dig, Peter Broberg, er der nogle konkrete tiltag på vej, som går ud på at styrke sundhedsvæsenet? Altså ikke at beskytte sundhedsvæsenet, men styrke det helt konkret. Fordi det er det, som man oplever, at sundhedspersonalet generelt efterspørger. Fordi når man prøver at beskytte det, for eksempel med at stoppe testningen, så er det ikke nødvendigvis alle afdelinger, man egentlig får hjulpet særlig meget. Så det går meget på det med at styrke sundhedsvæsenet. Er der nogle tiltag på vej? Ja, tak for spørgsmålet. Man skal ikke være i tvivl om, at det sidste uges tid, at medierne kommer med har nogle indlæg, som vi alle følger med i. Som samfund ser vi, er vi virkelig tilfredse med den service, sundhedsvæsenet har lavet, og derfor den tiltag, vi har gjort rent politisk, har vi fået en henvendelse fra de budskaber fra sundhedspersonalet, det sundhedsvæsen, om at er, hvad det er, der mangler af hjælp til os rent politisk. Der er ikke kommet nogen til det offentlige om, at der er nogle problemstillinger eller er foreninger. Den debat, der er i medierne, det er desværre noget, det kun sker i det, så derfor håber vi meget på, at foreningerne hører den her udmelding fra vores politiske side og kommer i gang med samarbejdet. Vi har kendskab til, at det ikke drejer sig om lønninger, men det er deres daglige vilkår, der bliver debatteret. Derfor er det også tydeligt, at ind under vores departement, hvad vi kan gøre af tiltag. Det er meget vigtigt, at de når frem til os. Den håndtrækning, vi kommer med, som vi har selvfølgelig afventet at få en henvendelse fra dem om,
ved den her pressemøde kommer vi så med en håndrække. Vi har ikke fået nogen oplysninger om, sådan, det er kun i medierne, man kommer frem til. Så derfor kan jeg ikke komme med nogle svar til nogle det der er kommende af spørgsmål. Det hører ikke under min ansvarsområde, men det betyder ikke, at det jeg er ligeglad med det. Jeg understreger, at jeg ligesom i dag, at vi skal starte med at samarbejde, for eksempel sygeplejerskernes fagforbund. Jeg ved ikke, om Henrik kan vil tilføje noget til det, jeg har sagt til nu. Jeg har ikke yderligere. Så har jeg bare et sidste spørgsmål i forhold til det. Har man som politisk ledelse, og dermed egentlig også øverste myndighed over sundhedsvæsenet, ikke et ansvar for, at den kommunikation, som kører blandt sundhedspersonalet og deres ledelse, også når det politiske niveau? Fordi lige nu, der lyder det som om, at alt dialog stopper i sundhedsledelsen og ikke når det politiske niveau. Burde man ikke fra politisk ledelse også have styr på, at der er en informationsstrøm, der går til den politiske ledelse? Altså har ledelsen ikke selv den politiske ledelse ikke et ansvar? Ja, tak for spørgsmålet. Meget tydeligt, og derfor vil jeg gerne understrege, vi vender ikke det blinde øje til. Derfor, det har ikke kommet med en offentlig henvendelse til os, altså deres ledelse. Så kommer vi med en håndsrækning, så vi kan gå i gang med at samarbejde. Og det tiltag, der er nødvendigt fra vores side, er vi selvfølgelig meget klar til at kunne gøre. Derfor ser vi det heller ikke for at være sundt, at enkelte personer bliver hængt ud i medierne. Derfor er det meget vigtigt, at vi er ansvarlige, og vi skal nok løfter det ansvar, vi har, og henvender os til deres forbund, for vi har allerede sikret os, at vi beklager meget på deres vegne, at de ikke har gjort det indtil nu. Ja, jeg har nok hørt det før, at forhandlinger mellem medierne er ikke særlig godt. Tiltagene er gangsagt, og vi har forventninger til, at det vil gå godt. Er der nogle andre spørgsmål til slut? Ja. Så vil jeg komme med en afslutningsbemærkning til denne invitation. Tak til jer alle sammen, journalisterne, som har stillet spørgsmål på vegne af befolkningen. Ja, der befinder jer hjemme i virksomheder og på kysten. Tak for jeres, at det lyttede. Der vil garanteret komme flere spørgsmål, der vedrører hjælpepakkerne, som jeg har sagt, som ikke er blevet godkendt fra Inatsisartut. Det afventer vi, det skal nok komme. Og man skal heller ikke, man skal være sikker på, at de tidligere udmeldinger, der har været vedrørende lønmodtagere, timelønnet er blevet, har man tænkt på, og erhvervslivet, som har behov for støtte. Fra Naalakkersuisuts side har vi allerede hørt, at det er mange budskaber, der er kommet udefra. Demonstrationsopvisning i Tasiilaq, hvor man ønsker at blive hørt. Det har vi forstået, og vi håber også, at selvom man ikke er enig i det, at man kan forstå, at vi ser på landet i sin helhed og den situation, vi befinder os i, og det rent politiske side,
budskabet har vi også hørt. Partier, der er nogle partier, der ikke vil være med i den sidste fase, vi håber på at komme over. Og fra Naalakkersuisuts side skal man ikke være i tvivl om, at vi har rakt hånden ud til samtlige partier. Ja, vi håber, hvorfor vi har meldt ud i dag. Det er anden gang, at vi har haft presseudmelding. Vi har forstået, at restriktionerne at der er flere personer, der har håbet på, at det vil blive udfaset. Og der er nogen, der føler sig forskelbehandlet, men vores lov, det vi har lovet, det har vi udført ud fra, når vi kigger på det hele i sin helhed, og når det er behov for restriktioner, så gør vi selvfølgelig det. Og vi håber også, sådan som landslægen har meldt ud med, at vi vil høre noget, der er mere glædeligt for os alle sammen, når vi kan blive i stand til at slække på restriktionerne, således at vi i sin helhed kan leve under med corona iblandt os, således at det hele til sundhedsvæsen, erhverv og det hele har indflydelse. Det kan vi ikke komme ud på, og det hjælpepakker, vi har kommet ud med, har vi gjort for at kunne sikre skoler og virksomheder, således at de kan genføre deres virke nogenlunde normalt. Og jeg vil gerne sige tak til jer med disse ord. Og ud fra den næste nyheder, vi har, vil vi så indkalde igen. Jeg kan ikke svare på, hvilken dag det bliver. Det er udvalget, vi afventer, og god vinkelt til alle.